De hænger der sammen, men de er utroligt slidt. Og Lasse, de er jo fuldkommen slidt. Så er der simpelthen et dobbeltnummer. Men det er væk. Nummer 27 har et dobbeltnummer for 91. Det er sådan noget, men jeg skal gå alle bladene igennem. Og der er sådan et sommerekstra nummer. Sommerekstra hedder det, 1991. Det er muligt, jeg har det der. Det finder jeg ud af, når vi går i gang med de her. Det er nok ikke for 91, det her. Det er fra tryk og 2000. De har fået 2000. Så det bliver sådan en affaldsblad. Og der står tryk i 1999. Man skal lige bladre den igennem, for forsiden kan godt sidde ind i på en eller anden måde her. Så jeg gemmer dem lige indtil, når de bliver affaldsbladet det her. Se, der var nogle originale klistermærker, de brugt. Der sidder nogle klistermærker den her. Det kunne godt være, at klistermærkerne var der, men forsiden mangler. Så skal man gemme den. Den er fra 1997, den her. Så er det en nummer 52, men der mangler det kun omslaget, der er her. Det gemmer vi lige der. Det er så nummer 1 af her. Det er kun forsiden. Jeg tror, der har været nogen ude at kigge på deres blade, og så de har ikke kunnet sælge dem, fordi alle kan jo se, at det er jo bare, der er jo nærmest skraldespands. Det er ikke samlere, der køber sådan noget her. Men på den anden side er det også sølv, der bare smider dem ud, men på den anden side, du kan ikke som samler, er der ikke noget, du samler på sådan her. Og jeg har jo ikke lyst til at give sådan nogle til børn, give børn sådan nogle blade her. Men på den side, dem her vil jeg heller ikke, når den er sådan her, smider jeg den nok ikke ud. Jeg gemmer dem som, fordi den er så fra 91, den er jo stadig 30 år gammel. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør med dem. Se, der er en fra 95 her. Det kan jeg se, fordi der står udgivet 1995. Står der hernede. Der ligger også noget her. Det er sådan noget affalds noget. Og det er nummer 11. Nej, der skal nok være noget af det, jeg ikke har her. Det kan jeg bare finde. Jeg kan bare finde 1991. Der er løs forside her. Jeg tror ikke derfor, den er fra omkring 2000, tror jeg. Det kan jeg se, hvordan de tryk, det er fra 2000 af et eller andet. Der er også 60 sider på. Jeg kan ikke se, hvornår der er tryk, fordi det er side 5 af den første side. Så skal man bladre igennem, om det står i noget andet noget. Jo, regner jeg godt, vi har Jumbo. 256 sider for kun 31,5. Så kan man finde Jumbo-bøger, som koster 31,5. Så kan man finde ud af, hvilken år kom de i. Men det er altså ikke noget, jeg gemmer det her. Så er der pingvin, safari, vingummi mix. Jeg har så mange ting, jeg var nødt til at... Jeg havde smidt 2-3 poser ud af sådan her. Der er sådan nogle skadede dubletter.
Det er ikke nogen, jeg har lyst til at give væk til et barn eller nogen, som skal have en vinde, at de har fået for Monko TV og givet dem nogle lasede blade her. Så vil jeg så hellere give nogle pæne blade væk, så det bliver jo nok affald det her. Jeg lægger også et her uden noget forsøg på. Altså, hvornår den er fra... Ja, så den er fra 91, så. Men der var faktisk noget forsiden her fra 91. Så kan man kigge på det. Det er julenummer her, nummer 52. Er der en forside? Om... jeg tror også, der er skrevet nummer 17. I 1791, der står noget nummer. Nej, det er ikke julenummer. Det er måske nummer 17, det her. Ja, det er fordi forsiden 17 ligger her. Så det er simpelthen, han har skrevet. Der står, jeg tror, der står 17. 1791 står der heroppe. Så vi kan godt bare lægge den nede. Og med de her, det er jo fuldkommen lase. De har ikke noget værdi i sådan nogle blade her. Sådan rigtigt, hvad man køber sin bund for ja, 10 kroner eller sådan noget. 20 kroner, det er ikke rigtigt. De er jo ikke noget værd. Kronestykke, tror jeg engang. Nej, jeg tror engang, man skal give 50 kroner for sådan en bund. Hvis det er en fuld overgang måske. 4, nummer 6, nummer 15. Nej, han har været glad for mig at læse dem 100 gange. Nummer 8. Nummer 33. Men der skal nok være nogen af dem, jeg ikke har. 38. Er her. Lad os lige kigge igen igen. Om der var noget, der han har skrevet på, hvornår de er fra. Står ikke noget her. Det forside er nummer 62. Det her det er noget helt andet noget. De er ikke fra den derovre her. Det er det her heller ikke. Har vi forsiden Anders Sand nummer 1 her. Det er heller ikke 91, tror jeg. Nej, så det kan jeg ikke rigtig bruge det her til noget. Så lad os lige... lad os lægge den væk. Nu varmluftblæseren kører 25 minutter. Jeg skal lægge den hen i affaldsbladet her. Men jeg kigger dem, inden jeg smider dem ud, kigger dem lige igen. Så vi kan godt prøve at kigge på 91. Bare for sjov skyld, jeg sidder og laver 2005 jo. Den 91 ligger så hernede. Sort
91. Tillæg ekstra. Yes, det var jeg havde for 91 her. Men jeg skal lige ud og have noget cola. Nej, nu kørte sat den til 35 minutter. Jeg har kørt en halv time. Prøv sikkert at køre den sådan en hel time. Så bare sådan en 45 minutter eller sådan noget, det er fint nok. Jeg skal have mit blad med. Jeg vil sende video noget med tyske jernbane og tog på YouTube. Der er rigtig meget med tog på YouTube også. Der er så altså også mange YouTube-kanaler med folk, der rejser rundt på tog. De er altså togrejser. Så er der nogle tog-YouTubere, så er der selvfølgelig også sådan rigtig, ja, så er der sådan nogle nørre, sådan nogle togspotter. Ja, så er der sådan nogle mærkelige togspotter, der står ved en station og filmer alle mulige tog, der kører forbi. Hvor de står timevis og filmer, ligesom også flyspotter, der står i lufthavner og filmer fly og sådan noget. Det er nok ikke så spændende at kigge på, men der er så også nogle togrejser, altså togvlogs. De kalder dem vlog eller sådan noget video. Sådan en videodagbøger med togrejser. Alle mulige steder i verden, så det kunne man også lave noget med, hvis jeg skulle på Interrail. Og så filme det. Og derfor kunne det godt have sådan en løbehjul med. Fordi så kan man hoppe på toget på en station, og så kan man lige køre 5 km ud af byen og lige sætte telt op for natten. Og sove, og så køre tilbage til stationen, og så finde et tog og køre videre. Nej, det er hvad jeg har for 91 her. Jeg skal lige finde ud af, hvorfor jeg har delt op på den måde, jeg har gjort. Det står 91 her. Ja, det er et juleekstra nummer, det står der. Men jeg så nok ikke kunne finde ud af, hvilket nummer. Det er et jule ekstra, trygt i 91. Det er udgivet 1991. Altså, så står det nok på det julenummer, det kan være. Det er jo den forside, står der, som jeg lige smidt ud. Det var nummer 52, men det er ikke sikkert, at nummer 52 er julenummer. Fordi der er så også nummer 51, som kan komme måske 20. december eller sådan noget. Lad os lige kigge igen på den forside her. Jo, det er så. Julenummer her, men det står ikke noget med en ekstra plade her. Det er julenummer 23. december, det her. Og 1911, der står der. Det kan simpelthen det være, det er det der julenummer her. Nej, der er det ikke. Bernard og Bianca. Bernard og Bianca. SOS fra Australien hedder det. Det er ikke det, der står. Jo, det er det faktisk. Bernard og Bianca, det er bare sådan et andet billede på.
billede ikke det samme. Det er så faktisk det her. Det passer bare ikke. Musene er der. Det er det her. Julenummer til 52, så ved du hvad, så tror jeg næsten, at vi skal gemme forsiden. Gemmer forsiden til det her blad her. Så. Nej, det er det der. Bernhard og Bianca i SOS i Australien, det er det her. Men tegningen er ikke helt det samme, jo. Så. Så lad os gemme det. Nej, det er et samlealbum. Nej, det er et samlealbum til billeder fra Disney. Altså det er sådan et der har været nogle billeder i Anders Sandbladet, man kan klistre ind. Det er sådan et samlealbum til sådan nogle billeder, der glansbilleder, der har ligget i blæv. Det er sådan en film, der er så kommet i 1991. Så men det er, jeg gemmer lige forsiden alligevel. Det har der lidt at gøre med det her. Ja, så skal jeg så bare skrive juletillæg. Og så kan jeg skrive nummer 52 og spørgsmålstegn. December 23. Så har jeg lavet sådan en her. Men lad os nu se, hvad der er. Så lad os lægge den til side. Det er noget affaldspapir, som skal ud. Og så har vi Anders Sand 1991. Nej, så er der tillæg ekstra. Det er de der ekstra blade her. Jule ekstra og påske ekstra og sådan noget. Og så er så sommer ekstra 1990. Jamen så er det så 1950, det er forkert årstal. Den skal lige tilbage på hylden, for det er det 1950, jeg kommer til at tage med her. Så altså, men det er måske så bare tillæg ekstra julen. Det er bare et tillæg ekstra for julen. Det er sådan, at vi kørt en halv time. Yes, hvad kalder jeg dem der? Hvad hedder de? Lad os lige slukke varmeopladeren. Hvad kalder de blade her? Nå, de hedder påske ekstra og sommer ekstra. Så det kan være, at det er bare et jule ekstra. Skal vi kalde det jule ekstra? Jule ekstra. Ekstra 1991.
spørgsmålstegn. Der er tror jeg, der er bindestreg mellem jule og ekstra. Altså der står påske bindestreg. Der er der også påske bindestreg ekstra.